Hej og velkommen til Simple One. Her har jeg fået fat i et stort China bækken fra Anatolians Dry Series. Hvis jeg lige kan få det frigivet her, sådan. 20 tommer Dry Series China, som er det her sådan semi-drejet hammer, hvor det er egentlig er jo et, hvad skal man sige, et, hvis man tager udgangspunkt i det udrejede bækken, så er det lige rillet ned, så der er sådan lidt halv- og væragtigt med tynde riller. Et dejligt trashy china på 1531 gram med serienummeret A12662. Og det er egentlig ikke specielt blødt. Men det har den fordel, at det er måske lidt mindre tonalt, forstået på den måde, at tyrkisk produceret china-bækkenen har nogle gange den tilbøjelighed til at være, hvad skal man sige, have lidt mere tone i sig, hvor man kan sige, kinesiske china-bækkener er bare fuld skrald og ikke rigtig noget tone overhovedet. Og så synes jeg faktisk, det her, det, man kan sige, når det går op og bliver 20 tommer, så vil der som regel komme lidt mere tone i det. Men der er godt skrald i det her stadigvæk. Altså, det crasher med det samme, og man har fornemmelsen af, at det crasher. Det er ret vildt og ret fedt, fordi det har det her trashed crash i China, hvis man kan sige det sådan. Så klangkarakteristikken for China, men lidt et trash crash, hvis det giver mening. Jeg ruller en demo af det. Du købte det på Simple One.